Jeg spiller beachvolley, så jeg har været med til nogle store events i udlandet. Og så har jeg prøvet at stable nogle af de her events på benene i Odense. Det har været rent frivilligt, men det har egentlig været sådan en gnisten, for jeg vil gerne skabe nogle events for andre, fordi jeg kan selv mærke, hvor fedt det er at være en del af. Og nu er jeg ved at følge det til vejs ende med min afsluttede opgave. Jeg glæder mig til at forhåbentlig lave flere oplevelser for andre. Jeg har valgt at læse sportmanagement først og fremmest, fordi jeg har en interesse for afholdelse af events og udvikle events, og specielt inden for sportsbranchen. Sportsbranchen er jo mange ting. Det, som mange tit tænker på, når de tænker sport, så er det fodbold, håndbold, alle de her ting. Men sport er egentlig alt. Det er også e-sport eller noget mere nichepræget sportsgrene. På sportmanagement er der også meget fokus på, nemlig gruppearbejdet, som ligger op til det her meget sociale. Vi har jo alle sammen en eller anden fælles interesse inden for sporten, så det binder meget hurtigt folk sammen. Det er nogle bestemte fagelementer, du lærer i løbet af din uddannelse, hvor at den bygger op med, at du først lærer om sportsbranchen, og så lærer du om sportsforbrugere og sportsprodukter. Så lærer du også noget om bæredygtig drift, og så lærer du også om strategisk værdiskabelse. Der er mange virksomheder, der gerne vil have, at man har den her strategiske tankegang, når man arbejder med events. Så det er ikke bare at lave et event, det er også at tænke på, hvorfor gør vi det, og hvem er det for? Og så kommer vi i praktik, som er en stor del af selve uddannelsen. Jeg kan godt lide det der med, at man kommer ud og har hele det her learning by doing. Der er praktikken jo bare oplagt, at man kan komme ud og prøve alle de her ting, vi nu har lært i undervisningen. Jeg synes, praktikken er det bedste ved uddannelsen. Du kommer ud og sådan får noget håndgribeligt, du kan arbejde med, og det synes jeg har været virkelig givende. Du får bare en helt anden faglig forståelse af dit fag, når du har det foran dig. Det er så unik en vej at gå. Man får lov til at se, hvordan et event egentlig bliver skabt. Det er mega fedt at afvikle et event. Det er mega fedt at se de, der deltager, have det sjovt under et event. Man får simpelthen nogle kompetencer, man ikke rigtig kan få nogle andre steder. Sportmanagement giver bare rigtig mange muligheder. Og det tror jeg er rart for os unge generelt i dag, at vi ikke tager en uddannelse og så har mulighed for at måske blive én ting, men at vi tager en uddannelse, hvor vi har mulighed for at blive ved med at udvikle os, blive ved med at prøve nye ting af og ikke begrænse os. Godt sagt. Ja. Nu prøver du. Nej, du. Nej, lad mig ikke hænge. Okay, tak. Klipper det ud. Lidt subtil nødt, kan man sige.